Hej folkens, velkommen tilbage til Killer's Dead. Vi er nået til episode 12 i spillet, og det her det er episode 7 af Killer's Dead. Så skal vi bare smutte direkte ind og prøve at se, hvad det her Chosen by the Moon er for noget. Udover at vi lige skal købe lidt først. Oh fuck, nej! Skal lige have fat i... Nå, okay, jeg har allerede... Nej, det var ikke det her, der skulle upgrade. Det var jeg jo, gift shop, jeg skulle ind i. Men ja, jeg må have rimelig... Jeg er rimelig mange penge efterhånden. Jeg vil egentlig helst gerne faktisk bare købe Moon Crystal. Nå, der er ikke rigtig noget andet spændende. Så, lad os komme... Jeg kan egentlig godt vide kostymer igen. Er der måtte unlocket et eller andet? Nope. Okay, lad os gå i fuld gang og se, hvad det er, som der sker i den her gang. Nu vil vi jo gerne dræbe ham der, og det sjove er, at jeg tænker mig en ting. Hvorfor skulle ham der Mondo, have en kontrakt for at dræbe David? Fordi jeg har jo allerede en kontrakt mod at dræbe David, men de fejlede og sagde, at vi skal nok dræbe ham og komme hen til ham snart. Så de har jo ikke brug for... I'm going to execute David. Jeg ved ikke, hvordan man gør andet end at slå folk ihjel. Åh, det er bare mørkt der, mand. Hvad sker der for det? Nå! David. Hvor kom han fra? Hey, Mondo. Why can't you come in like a normal person? The door's over there. You know how we used to play chess? In chess, the player who makes the first move has the advantage. Which is why the other player should be happy when there's a stalemate. A tie. I don't have time for your games. Did the boss finally take care of his hernia? Yeah, when he turned himself into a machine. I see. Then that's good news. How's work been treating you? Busy. No thanks to you. Don't forget that you had the option of conquering the world with me. I'll run that idea by the boss, and give you an answer once we've had some time to think it through. Don't you understand yet? Your so-called boss has been taking advantage of you all along. Det tænker jeg nok, det vil sige den stil. What are you talking about? You throw the sun at a black hole, and all that'll happen is the sun gets sucked into oblivion. Which is why I've prepared an even stronger black hole. What? Checkmate. Now, where is Moon River? What are you gonna do with her? Kill her. And why is that necessary? So that you can become ruler of the moon. So Moon River and Pison? I refuse. The moon's not enough for you. Well, if you want the sun, then you're gonna have to kill Mika. Sorry, but I've already got dibs on the earth. What's a Mika er solen, eller hvad? And take it. You're gonna kill me? Your very own brother? You really are an impatient one. Tænk nok, du er brødre. It's my job, you see. Then you leave me with no choice.
ikke det perfekte sted at slås. Am I going somewhere else? Got a lot of bad memories here. Sure. Why not? Jeg har en masse dårlige memories her. Actually, supposed to have wide open maps. Boss, right? Jeg elsker, når spillet ikke tager sig selv seriøst, og bare begynder ligesom at pointere, jeg er et spil. Det er mega nice, når folk gør sådan noget. Oh shit, what's happening? I'm here, David. Where are you? You're late! Ah, det var godt, jeg fik lige noget at drikke min te. På mellemtiden. Så, nu skal I bare dø! Slask! This is new. What the fuck? Okay, man, du har snakket sort hul. Slask! Lyder det som om, der kommer sådan en lyd. Wow. Ham nakkede jeg nemt. Slask! Jeg kan godt vide, om det der egentlig skader mig, det der dark matter, men jeg regner med det. Nej, min combo! Åh. Og så? Slask! Nej, det er et fint billede af ham. Nu siger man, at jeg skal ikke herop. Ah, okay. Det var i hvert fald ikke det, jeg skulle ind. Nå. Der er op. Die now. Oh yeah. Hvad så? Ny. Feels a bit familiar. Ja, det siger du ikke. Især det der, det er bare sådan, yep. Feels like after I have done this before. Hey, det er ikke ham? Eller nej, det er det ikke, det er bare en generisk fjende. Wow. Ja.
Fuck, den skader meget. Hvad så? Så, nu er du klar. Oh yeah, masser af de der krystaller. Det er nice. Jeg burde næsten lige prøve at se, om jeg kunne opgradere den der drill der, fordi den er meget nice, men den er så sløv. Sådan der. Hvordan kan det være, at hun siger det samme hele tiden? Er det sådan for at sige, at hun er bare en falsk person, og hun eksisterer ikke? Øj! Oh, nice! Ikke så nice! Hvordan skyder de igennem væggen? Det er bare smut, Kenny. Klaver. Hvor bliver fjenden af? Okay. What's happening here? Sig ikke, at fjenden er spawnet over taget eller sådan noget. Ej, come on. Nej, det er deroppe, eller hvad? Men hvorfor er der noget deroppe? What? Der kan ikke komme ind! No! Det var forvirrende, det der. Hvorfor kunne jeg gå ind i en dør? Der var jo ingenting derinde. Sådan der. Jeg kan komme mange steder. Sådan der. Hvorfor skal I gemme jer i dem der, hva'? Jeg troede lige, der var en masse ting til mig. Så! Det hjælper ikke ret meget.
Åh, please, jeg blev ramt! Ja! Jeg har fuld combo! Åh ja, det gav meget! Huh? Hvad er der lige med den dør der? Jeg kan egentlig godt vide, hvorfor jeg ikke selv kan åbne døre egentlig. Så! Væk med dig! LOL! Han nakkede den! Ah, nice! Mange tak, tykdims! Åh, jeg har ikke mere blod. Sådan der. Jeg vil godt lige bruge noget genopfyldning. Ikke af liv, men af blod. Oh yes, det var godt. Det var lige det, jeg havde brug for. Counter smash. Det kan faktisk være rimelig godt. What way? Åh, oh, der er en dør. Jeg ved ikke, hvad der sker her. Ja, der er en dør. Ja, det havde jeg sgu ikke sagt. How long are you gonna keep me waiting? It's well past our meeting time. Hvordan kan hun blive ved med det? Er det der i hende? Er hun så Moon River hende der, eller hvad? Siden hun bliver ved med at sige de samme ting konstant. Wow, det er første gang, jeg faktisk har lykkes for mig at lave det der. Nå. Holy fuck, den gav meget, den der. Så er jeg tilbage hertil. Så jeg går i ring. Åh nej, ikke dem der. Dø Mike fra... Den ligner seriøst Mike fra... Mike Potoski! Det er fra Monster Inc. Slask! Blev den af. Den skulle selvfølgelig nå at eksplodere. Kan man farme dem her egentlig? Altså, giver de ikke alle sammen et drop? Den ene er død. Mæh.
Jeg tænkte bare sådan, om man kunne blive ved med at nakke dem, og så blive ved med at få de her juveler og sådan noget. Det kunne altså være mega nice, hvis man kunne det. Hey, hvad? Var det ikke den der er det den der skyder mig? Ja, det er. Så skal du dø først. Ja, nu stopper du med det der. Åh nej, der er en til. Åh nice, det var faktisk et fedt angreb. Jeg havde altså lige håbet, der var noget mere nice ind i dem der, men det må jeg nøjes med. Lidt blod er heller ikke dårligt. Jeg ved ikke, hvorfor den ligner den der, den for Spider-Man, den der hedder Venom. Er det ikke det, den hedder? Den der, der ligner en ond Spider-Man eller sådan noget. You're next, David. David, I'm gonna fuck you up. Wait! Late! Nej, jeg er ej! Du kunne bare lade være med at sætte alle de der. I almost fell asleep waiting for you. That's a neat buck, man. Cut my way through a bunch of useless crap. Me. The moon is restless. Holy shit, der er meget det der. Never mind. Let's get this over with. I agree. Man kan være, han er så glad for at sætte sit hår på den der måde. Og hvor det svære jeg har. That's right. You see, this place is the moon's. Så hør du efter, hvad han siger! I remember now, brother. Remember what? You always talk too much. Okay! Det er cheap! Han kunne faktisk have stikket ham i maven. Lige. Åh! Hvorfor sådan en ass shot? Hvorfor skal vi se det? Okay, kom så upgrades. Jeg vil gerne lige have... Åh, oh, yes, it! Jeg tog fra at kunne købe healing. Åh. Oh. Nå, lad os tage High Mobility 2. Så kan jeg nemmere undvige. Åh, oh, nice! Det er en god start. Rigtig god start endda. Wow, er jeg bare heldig lige nu, eller sådan noget?
Fuck, det gik hurtigt! Hvor meget skal man lige trykke? Åh nej, nu bliver han muteret eller noget andet, nu bliver han sådan en psycho monster. Yep, psycho monster. Ligner en engel eller sådan noget. Hvorfor kan jeg ikke blive det sådan en? Åh, det kan være, jeg bliver det! Åh, ja! Jeg blev det! Sejt, jeg er blevet sådan... I'll wreck you! Get wrecked! Hvorfor er han så stor? Hvorfor jeg kan ikke stå? Au, au, au! Hvad er det der for noget? Åh nej, det er små sorte huller. Kan det ikke bare smutte fra mig? Sådan der! Wow, det giver meget blod! Nej, jeg fik ikke lov! Nå, det virker ikke. Hvad nu? Wow. Ej, men... Fanden er vi havnet? Og hvorfor minder vi om... Nå, jeg vil sige, at vi minder om Raiden fra Metal Gear Rising på en eller anden måde med det der robotkrop der, men Hey, er det os? Hvorfor har vi sådan nogle onde øjne? Eller er det David, ham der? We enter the final... Okay, det er ham. Wow, det lagter. Wow, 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 rolig, rolig. Nej, det er snyd! Ah,
Ja, det er også snyd. Okay, okay. Ah, det var ikke så klogt. Åh, nej! Man skal... Smut med dig! Jeg gider ikke lege med dig! Så! Du vil også ikke ønske, du kunne hele, hva'? Fuck! Hvorfor sad jeg ned? Åh ja! Det er mega træls, han kan nå at ramme mig. Han er så hurtig. Hvad hvis nu jeg blokerer? Kan jeg sætte det der slam? Åh. Nej, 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 nej. Nå, det kan jeg ikke. Det hjælper ikke. Åh, du er svær på det der, hva? Næh! Au, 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 au. Nej! Det er en svær boss! Wow, lige... Åh, oh, det stod der! Det skulle da mega ondt! Nå, det var ikke dernede. Nå. No, I don't. Do not forget. You and I are bound together by the same blood. Prøv lige at være mere creepy. Jeg er svag i maven. Ja, godt, så lukker vi røven på ham. Don't make me repeat myself. You talk too much. Åh, vi er bare sådan fred, helt vildt. Killer is dead. Nå, der... Oh. Han smiler! I see. I understand now. So that's how it is. David. Your blood. And mine. Ah! Welcome, Mondo. Nå, så vi er officielt døde nu, eller hvad? Siden hun græder. Man kan slet ikke se, hun har grædt.
Det er hende der, vi ikke ved en skid om. Det må være alt mit blod, der ligger på hele planen i hele månen. Nå, okay, jeg troede, det var Mondo, der kom. Det er så creepy ud, det der. Please execute this man. Hvem? Hvem er på billedet? Hey, come on! Er det Mondo, eller hvad? Er min arm tilbage? Hvordan fik jeg den? Alt det der månepower der. What? I don't understand. Hvad er det for en måde at slutte på? Ej, men han står bare deroppe, og nu har han månekræfter, og vi har ikke fået en skid svar på noget af det. Ham bossen ved vi ikke, hvem er. Vi ved ikke en skid om det der månekraft er i det hele taget. What? What, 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 what? Kan vi skip det her? Nej, kan vi ikke? What? Altså, jeg håber, der er et eller andet, for jeg mener, at der, jeg så, at der er 13 episoder i spillet. Så må vel være en ekstra, som ligesom lige giver en forklaring på, hvorfor er det i det hele taget, at det der månekraft er der, og hvordan hænger det hele sammen? Det vil jeg rigtig gerne vide. For jeg er lidt confused lige nu, hvordan det hele hænger sammen. Sådan... Hende der Mika var åbenbart solen, og en eller anden moon river var månen, og... What? Det er sjovt, det er det første af dem her, som altså de her grasshopper, som jeg skal se der. Det er det første af deres spil, hvor jeg sidder og bare tænker... Huh? I didn't understand anything at all! Altså, i No More Heroes gav historien mening. I starten gav den gav... Altså, det ændrede sig meget undervejs, men den gav meget mening, historien. Og i Lollipop Chainsaw, ja okay, historien var et helt med alle mennesker, at der var kommet zombier og sådan noget, og hun var bare en, der dræbte zombier, pretty much. Var det egentlig bare hendes nærmest historie bag det, eller sådan noget. Men... Ja. Jeg kan godt, der står Nordic Marketing. Har vi nogensinde hørt om Killer is Dead i Danmark? Det må vel være nordisk. Plejer man vel? Plejer man ikke at kalde os de nordiske lande? Så sådan et... Har du nogensinde hørt om Killer is Dead i reklamer i Danmark på noget tidspunkt? Jeg ikke, altså. Jeg forstår stadig ikke, er han nu bare blevet den nye måneboss eller sådan noget der, og så... Ja, jeg håber der er lidt mere eller sådan noget, der lige kunne forklare lidt. Så man måske bedre kunne forstå, hvad der egentlig er sket. Unreal Engine. Var det Unreal Engine, det her? Og det kørte så elendigt nogle steder. Det er så også nok, det er sjovt. En konsolport på Unreal Engine plejer at fungere sådan okay godt. Men ja, det er nok det der 16 eller 60 fps cap, den har, det her spil her. Nå, lad os se, hvad sker der så nu?
1 million. Oh yeah. Der må være noget mere. Nå. Jamen, jeg har spillet det i næsten 10 timer. Holy shit. Så det var virkelig slutningen. What? Det må jeg sige, det er nok en af de mest forvirrende spil, de har udgivet, hvor jeg bare sidder til. Åh nej. Så der er ikke nogen episode 13? Der er den der episode 51. Tja, det må vel forklare et eller andet. Okay, lad os prøve det. Jeg var lige bare ved at se dig, når vi... Hvem har vi fået kostume til? Åh nej, det er til dem. Det er det samme! Kan vi ikke få et godt kostume? Og så er der jo feed remote, hvor man kan se alle scenerne igen. Men det er ikke sådan en så interessant, vil jeg sige. Okay, jeg skal se den der man who stole blood. Den må være, den forklarer lidt. Det er sjovt, den har vi bare kunne komme ind i lang tid, den her. Så jeg ved ikke, om der er sådan en baghistorie bag det, eller om det er noget helt andet, det her. Jeg ved ikke, hvorfor ham der, han med... Wow, okay. Just drank from a pure blood vampire. I hope you're prepared for the consequences. Pure blood? Witness the power of a pure blood. Holy shit! So what if you're a pure blood? You! Very bizarre! Episode 51, hvad blev der af episode 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hele vejen op til 51? We never turn away any clients from our office. I mean no disrespect whatsoever. Shouldn't you go to a hospital? There's no need. I'll be back to normal in less than a week. Jeg har ikke noget med vampyr, de kan hele helt vildt hurtigt. Please. Execute this man. Understood. Can I ask you something? How were you able to stay alive looking like that? That lip gloss. It's said that vampires can regenerate, even if they're left with only a single finger, should the conditions be right. It's true. I am a vampire. One who coexists with humanity. And is this man a vampire as well? No, not this man. Normally, when a half-breed sucks the blood of a pure-blood vampire, he cannot live. He is something much more vile. Something that should not even exist. Oh, jeg ved ikke, hvorfor han minder mig om en eller anden figur. What do you think? Can you do it? Of course. My left hand and a bloodsucker. We'll see who ends up on top. Creepy. Okay, så vi får faktisk ikke rigtig noget at vide andet end... Ja, det her. Nå, lad os stadigvæk tage den her. Så er det ikke den helt, så er der lidt ekstra i sidste episode her af Killer's Dead. Jeg har ikke tænkt mig at spille alle de der side ting nemlig. Det var da et sjovt par bukser, det der. Pretty goth. This is lovely. I want to be imprisoned in a castle like this one. What? To carry me up into yonder tower. Der er vist en, der har nogle lidt underlige tanker der. Roger!
Your opponent is a vampire that survived for hundreds of years. We don't know what he's got in store for us. Det er Dracula, er det. The job? Killer is dead. Vi skulle dræbe Dracula. Aha! Det ligner faktisk din Dracula. Nu når jeg tænker over det. Det kan være det som han der minder mig om. This fog is a nuisance. Since you can't see very far, proceed with caution. Oh, det er fucking sej, hvis det egentlig var en Dracula. Such perfect timing. Could these guys be Sebastian's henchmen? Hvordan Sebastian? Oh no! Ja, der er du! Men det er lidt ærgerligt, at jeg håber, at vi får noget forklaret her. Sådan som for eksempel, hvorfor er det lige, vi er, som vi er, sådan noget. Det kan så være, at man kan få... Hey! Dig kender jeg! Eller, jeg har set dig før, men kender dig ikke. Master, it's been quite a while. When I heard you were here on a job, I came forth to assist you. Huh? I know you? A unicorn. Have you forgotten, Master? I am Takeru. I am your unicorn. Takeru? I'm so sorry, but I'm totally clueless. Master! You lost consciousness after that tragedy. Du må nok græde. Det var et græber. Master, it is dangerous if you try too hard to remember. Please, let me carry you. Without my assistance, you will never make it to the castle. This is the forest of no return. The forest of no return? What? Could you go and find a girl named Mika? I'm pretty sure she's totally lost by now. As you wish, Master. Jeg kan godt lide, hvordan at han bare sådan, like, ah, kunne du lige finde en der Mika der, hun er inde i sådan en forest, der forest of fucking no return. Ah, jeg kan du ikke lige finde en, hun er garanteret lost lige nu. Nej. Nej, søs, det er også dig. Har du også det der dem så der? Åh, jeg kan nakke dem one shot. Those guys aren't reacting like wires. Then what exactly are they? Legendary vampires that have existed since ancient times. It seems that Sebastian has somehow allied himself with them. That's wonderful. I've always wanted to meet them, you know, as a younger creature of similar background. This is a vampire's castle, all right. They just keep coming, don't they? I'd planned on dueling them with a bit of style and class. That might require a lot more effort than I thought. Let's go.
Honda. Hvorfor skal det altid være billeder? Nå, hej. You wanted to see me? I knew you would come. You're free to stop by anytime you want. I'll be waiting. You didn't forget your promise, did you? GTFO! Jeg aner ikke, hvem du er. Okay. Det er lidt forvirrende at gå rundt her, må jeg godt nok sige. Da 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 da. Oh hej. Fuck, den her død, den skader jo helt vildt. Han tager så også fucking meget blod. Åh, det giver masser af blod, det er dejligt. Åh, nu skal vi ned til hans coffin. Hvem er hun? Seriously? Nå, jeg kan ikke upgrade noget, jo. Pitch black in here. I need to watch where I step. It would probably be wise to light your way as you go. Didn't you bring something to make a fire with? Oh, sight. Whoa. Fuck, det teleportering tilbage. Synes jeg kan høre noget andet gå rundt. Lækkert. Er det her den rigtige vej? Nope. Nej! Jeg skal ikke teleporteres tilbage.
Det er stadig fucking forvirrende. Åh! Made it! They really keep a close eye on this place. For the first time, Sebastian probably feels afraid of me. Ah, the fuck is it? I think we can get out of the basement from here. I'm not sure where it leads, though. Yeah, this could be XC. Det lignede, at jeg fløj i starten, da jeg faldt ned. Jeg tænkte, at der var et eller andet nice der. Mondo, be careful. The enemy is starting to head in your direction. Lick altid det. Escape that moldy underground. You guys have to show up. Crappy timing. Oh yeah! Ja, sådan der, så er der bare power up her der. Selvfølgelig skal jeg blive ramt. Jeg missede nogen. Nej, en bog der flyver og er lavet af. I never expected to find treasure here of all places. I wouldn't expect any less from such a gothic castle. I'll be taking that. My treasure. Again. Oh my God! Mondo, that looks like a cave in the basement. That must be the vampire's nest. Roger that. We need to find Mika right away. Hun kan da umuligt være røget ret langt væk. Kan du lige falde ned? Det er lidt crazy at bare gøre det der. LOL! Flyt jer i vejen.
Bare nak den her. Så er der massevis af blod igen. Ja, jeg har næsten nok. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne lave en upgrade nu. Ja. Jeg kan ikke godt vide, hvad den sidste af de der guns er. Den fik jeg jo aldrig. Hvad hvis jeg går længere op? Nå, jeg vil sige om der er noget nice, men det var der så ikke. Udover lidt XP. The radio isn't working. There's interference. I sense an evil presence. Sebastian must be nearby. Er den eneste, når en Sebastian tænker på den der krabbe fra den lille havfru? Det er spillet fucking elendigt, for man rammer aldrig det rigtige. You didn't forget your promise, did you? Nej. Did you forget to be annoying? No, you didn't. Så der er ikke noget her? Jo. Hvad er der her? So it would seem. But dealing with these numbers alone isn't going to be easy. Mondo, is there a place outside of the castle where we can use the radio? Roger, I'll go check. I bruger radioen lige nu. Sådan der. Jeg kan godt lide, der er bare den der idé med, om der er forstyrrelse på radioen. Jeg kan bare snakke med dig, jeg kan se alt. Nå. Så skal vi tilbage igen. Nu kommer hun og smadrer mad. Nå, eller så kommer Brian, okay. Consider it done. Later!
Hvor gik han hen? What? Kom der lige en battle mod mig, så kom jeg videre. Nå, eller jeg one-shotted dem. Det er også muligt. Hello, Sebastian. Det er ikke vin, det er blod. Now, who could this be? I don't recall inviting you to my manor. I assure you, my presence was expected. I received an invitation from Betty. It also came with a request for your head. What an indecent guest. I'm glad. Looks like we're on the same page. You see, there are few things I hate more than being interrupted. Let me ask you something. Why do you go after vampires? Do not interfere any further. Well, I'm still gonna need your head. Damn Americans! I admire your determination. Fire! Okay. Den ser lidt dyst ud. Åh, jern fyldt blod op. Nice. Så nakker vi dig bare. Jeg skulle have gemt lidt blod. Åh, oh, what the? Er bare svag eller sådan noget, eller bare fordi jeg har så mange ting? Fordi det med at, hey, whoop, sådan der, så er der blod igen. Så, ned på jorden med dig. Så, nu bevæger den sig igen. Ja. Lige røven, du. Spawn nu, Mats. Hvad så? Jeg skal bruge blod. Nej, mit blod! Åh. Ah, jeg mistede lige præcis det. Au! Nå, jeg skal jo bruge alt min blod, eller hvad?
Ja, det skulle jeg. Åh! Jeg er lige præcis nok! Hvor er det egentlig et uhyggeligt syn egentlig? Ja, de spawner lidt snart, jeg ikke har mere blod. Nej, come on! Nå, okay, den tog ikke det hele. Sådan der. Ej, det er også en nice måde at gøre det på. Nej! Jeg nåede lige præcis ikke. Af med de vinger! Det der ansigt der har bare sådan boy, pay attention. Det skæg der. I will give you one last piece of advice. Why not? I'll listen. Human blood does not even remotely compare with fine wine. Vampires that feed on humans, it's the epitome of foolishness. Men det gjorde han jo selv. I promise you, I'll not forget those words. Killer is dead. Okay. At least for a fortnight. Metal Gear Rising der, hva? Whoopee! Men han var ikke teknisk set en slags god vampyr, for han faktisk ville dræbe vampyrer, fordi han synes de var dumme. Good work, Mondo. Der er vi henne. Your injuries have already healed. You're even more beautiful than I thought. I'm impressed. No, I would expect nothing less from a man of your caliber. Don't stop there. I'm all ears. I'm gonna eat you. To
favor wine over human blood. Now that's foolish. Wouldn't you agree? Would you mind telling me then what you favor? You still don't know. Uh-oh. There's no end to my curiosity. I'm always seeking richer blood, stronger blood. Will my blood be able to satisfy you? You want to find out? Oh! I beg of you, don't make me use my sword anymore. It's too filthy. In the presence of your beauty. Oh my god. I have lost to you. Well then, if that's the case, how can I satisfy my curiosity? So, this is what you call your reward. What? Sir! Wah, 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 wah. No one's there. Oh man, you gotta be kidding me. Oh man. You just disappeared with the client? In the end, we couldn't even calculate our costs. Another job showing red in the books. Damn that Mondo. He's got some game. Jeg forstår ikke ham der. Honestly, I couldn't just take this outcome lying down. So I liberated a bottle of wine from that castle. No way, Vivian, you didn't. Is this the Tokai wine from 1600? Are you kidding? I thought this was only a legend. You know what they say. For the finest wine, you have to go to Eastern Europe. Okay. Is the wine really that delicious? Of course. It's the creme de la creme. Of course! Den 400 år gammel, selvfølgelig smager det godt! You don't understand. Well, I guess it's time to start enjoying. Mika, what exactly are you doing? This wine tastes like crap. So I'm gonna make wine coolers out of it. Cooler time! Wait, wait, wait. Mika, no! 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 Damn. What? Hvorfor hælder han det bare ud? Den er garanteret værd en milliard! Jeg ved egentlig, hvad en flaske vin fra, der er 400 år gammel, vil koste i dag. Garanteret at være sådan en eller anden like, ah, en milliard eller en eller anden åndssvag, fordi der ikke findes en skid af det. Nå, men det vil så sige, at vi lavede os den sidste af de her episoder, folkens. Så ja, jeg vil egentlig bare sige rigtig mange tak for at se med i min let's play af Killer is Dead. Jeg håber, at I synes, det var underholdende at se på. Og jeg ved godt, det nok ikke har været en let's play for alle og enhver, men hey, for jer, der kun har nydt den, der vil jeg da sige rigtig mange tak for at se med, og ja. Jeg skal nok prøve at finde nogle flere let's play i fremtiden med lidt andre spil, ligesom det her. Det er sådan et anderledes spil, ikke? Det er sådan et, du ser ikke, det er ikke det spil, du finder mest af, men altså mere, jeg kan godt lide at lave de her spil her, som det ikke er alle, der sidder og laver let's plays af, fordi det er mere, hey, så kan du bare se en eller andens, men det er da rigtig nice at lave af de her lidt mere anderledes. Jeg kan rigtig godt lide de her type spil her. Så ja, jeg tror egentlig bare, at jeg vil sige rigtig mange tak for os med, folkens. Og ja, see ya.